Hvad er en fagforening? Det er dem, der har din ryg, hvis du bliver fyret eller kommer til skade. Nej, det er der sådan nogen, der lægger arm med arbejdsgiver for højere løn. Nej, nej, det er nogen, der giver dig flere penge mellem hænderne, fordi du kan få billigere forsikringer og gode rabatter. Ja, det er alt det. Og meget mere. FOA er en fagforening, der kender lige netop dit fag, og er derfor de bedste til at hjælpe dig. I FOA arbejder vi for at forbedre dit arbejdsliv. Du er med til at vælge en tillidsrepræsentant. Den person er uddannet af FOA til at repræsentere dig og hjælpe i sager om dine arbejdsvilkår. Hjælp mig med hvad? Hvis du for eksempel bliver fyret, får en arbejdsskade eller bliver syg i længere tid, så gå til din tillidsrepræsentant. Og kan det ikke løses på arbejdspladsen, så træder din FOA-afdeling til. For at gøre dit arbejdsliv bedre, presser vi både Christiansborg, kommuner og regioner for at forbedre velfærden og sikre flere varme hænder. Hvordan kan jeg så selv gøre en forskel? FOA er de eneste, der forhandler overenskomst med din arbejdsgiver om løn, fridage og pension med mere. Jo flere medlemmer vi er, jo stærkere er vi i forhandlingerne. Derfor har vi også brug for dig. Find os på foa.dk. Sammen gør vi forskellen.